Nå, ja, så er vi jo tilbage der. Vi har fået en lille telefon inde på Davon, som jeg lige vil gå igennem med jer der. Så vi starter med udseendet her, hvor vi har små telefonbeskeder og kontakter. Og så har vi indstillinger herinde, det er det vi starter med. Vi har dit nummer, du lige kan kigge her. Og baggrunden, som vi lige kommer tilbage til senere, hvordan man laver sin custom baggrund på. Og så har vi cover, det kommer an på om du har en iPhone eller en Samsung. Og så har vi zoom, der kan gøre hvor stor din telefon skal være. Det kommer an på hvilken skærm du har, for eksempel, så kan du få den helt småt, og så kan du have en normal størrelse. Jeg har den på 80, det passer nogenlunde til min. Så har vi lyden på telefonen, det kommer an på hvor meget du skruer op i GTA, fordi det kan godt være lidt højt normalt standardtælling, så jeg har bare sat den på en 40. Og så kan du få Twitter fra og til, hvis du ikke vil have dem. Og så har vi den normale telefon, vi har her, som man kan ringe til folk, som fungerer ganske fint. Og så har vi beskeder, du kan skrive med dine kontakter denne. Så har du selvfølgelig dine kontakter, som man selvfølgelig, altså så kan man gå ind og se beskederne, så de gemmer. Så har vi nogle valgmuligheder herinde. Vi har telefonbeskeder og kontakter, der har vi gået igennem indstillinger, har vi gået igennem. Så har vi banken, det er der hvor du kan se dine penge henne. Og så har vi MobilePay, hvor du kan sende penge til folk. Det fungerer også rigtig dejligt. Vi har Twitter, det fungerer ved at du kan trykke på din højre piltast, det kommer lige et billede op på skærmen, hvor du skal trykke hen. Og så skal du bare, så kan du lave tweet. Det fungerer rigtig fint. Vi har bilbasen, hvor du kan se dine biler på til salg henne. Som ja, det er også super lækkert. Så har vi jo så har vi kameraet, som vi lige kan tage et selfie på. Det er også en super fed feature, der er kommet ind. Og så det sidste nok noget der kan blive brugbart. Det er en hemmelig chat. Ja. Det dark side, det dark chat. Det er hvor du kan skrive du kan skrive privat eller hemmeligt over, sådan ligesom det dark web. Politiet kan ikke spore dig og sådan noget. Så det er super lækkert, man kan lave grupper derinde og tekstgrupper. Og så vil jeg lige vende tilbage med hvordan vi får baggrunden, den custom model der. Så er vi kommet herinde på Google for at lave vores custom baggrund på vores mobil. Først der skal vi have fundet et billede. Det kan være lige det billede du har lyst til. Det behøver ikke være fra Google, det kan også være at du har taget med Gariaso eller et billede af din bedste ven. Og så skal vi enten kan du gemme billedet i din mappe stifinder, eller så kan du også bare gemme billedets webadresse. Og så herinde på Imgur, der er både link, der er både her på skærmen nu, og det er både noget i beskrivelsen. Så går vi herinde på New Post, og så Paste Image og URL. Eller her du kan bare tage det fra din stifinder. Og så putter jeg det ind der. Og så er vi herinde. Og det er den måde jeg plejer at gøre på, det er bare at jeg kopierer, højreklikker på det, og så kopierer jeg billedets webadresse. Og så putter jeg det herind. Og så det her, det er vores, det er det vi skal bruge til at skrive det ind. Så jeg hopper lige ind i GTA igen, og så finder jeg videre det. Så er vi kommet ned på mobilen igen. Og det er så enkelt, at vi skal over i indstillinger for at lægge vores baggrund ind. Det var den der var lige ved sådan noget kontakter her, nede ved tandhjulet. Og så skal vi ind på den der hedder baggrund, den der er lidt mørkere nu. Og så er der alle de her baggrunde som allerede er lagt ind. Der er for eksempel Trevor og Michael, og der er alle. Men vi synes det er fedt at have vores egen baggrund ind. Så vi trykker på den øverste her, Custom URL. Og så skriver vi, I kan godt se at vi har det i Imgur link. Og så skriver vi bare det efter, der står med lysegråt i jeres søgefelt. Det er ved mig der er det for eksempel.
Så skulle det være sådan der. Og så har vi fået bananen ind. Det er super sjovt det her. Og der kan man virkelig gøre sin mobil personlig og grineren. Jeg har selv haft sjov med at lægge nogle af mine venner ind, som jeg synes er ret sjovt. Og det kan man gøre med alle de billeder man har lyst til, og det skal I bare hygge jer med. Så vil jeg godt lige lægge noget credit ind til Jørgen Alfred og Terbium og resten af Dayborn udviklerteam. Jeg ved Jørgen Alfred, han har gjort det rigtig, han har lavet rigtig meget på den her mobiltelefon, som er blevet super fed. Og featuren med at man kan ringe til den, det er altså, det er ret så dejligt. Eller lækkert. Det er virkelig stabilt arbejde. Så, men det var det for den her video. Jeg håber I har lært lidt om Dayborns telefon her. Dayphonen, som den bliver kaldt ude i byen. Peace out.